Goddag, vi er Bunuso og Hones Joffensitz, og vi har om vektorer, og mere specifikt har vi om komposanter. Hvis man har to vektorer, kan det lægge sammen, så man får en resulterende vektor. Og omvendt, hvis man har en vektor og to retningsvektorer, så kan man forlænge retningsvektorerne, så de bliver til komposanter til den originale vektor. Vi vil nu gå igennem et eksempel med tal. Her har vi opstillet en vektor C og to retningsvektorer A og B. For at finde de rigtige længder af vores komposanter, ganger vi to forskellige konstanter på de to forskellige retningsvektorer. Hvis vi lægger vores to retningsvektorer ganget med hver deres konstant sammen, vil vi få vores oprindelige vektor C. Dette kan vi så dele op i to linjer med to ubekendte. En for vektorernes x-værdi og en for vektorernes y-værdi. Vi opsætter så en sortblok med de to ligninger for at finde de to konstanter. Vi bruger naturligvis x-værdierne og y-værdierne fra de to originale retningsvektorer A og B. Vi drager så konstanterne ud og indsætter dem i de ligninger, vi fandt frem til for x-værdierne og y-værdierne, og vi får heldigvis også den x-værdi og den y-værdi, som vi ledte efter fra starten af, altså 4 og minus 2. Vi kontrollerer så ved at sætte vores værdier ind som vektorer, og får også den vektor, som vi ledte efter til at starte med, 4 over minus 2.